Næste mand håber også, at denne dag kan vende ned på hans liv. Men inden han er klar til hans liv, skal han lige have tjekket hans liv. Jeg hedder Lukas, og jeg er 15 år, og til daglig så spiller jeg her, fordi at jeg blev 15 i lørdags, og så til daglig så spiller jeg musik. Jeg spiller musik. Tillykke, du må lige præcis være med. Jeg er taget til audition i Aarhus, Ej, der var en kuldstil. Hvad hedder du? Jeg hedder Lukas. Tillykke, du må lige præcis være med. Du skal bare videre. Totalt god stil. Når man ser talent, så er man ikke i tvivl. Tak. Altså, du er en dejlig dreng, det er du sgu. Jeg er enig. Du skal bare stimulere. Lukas. Det skal du. We got a lot of talent. Tjek, jeg skal Stimulere. dig, så ved jeg ikke, hvem der skal. Stimulere. Når man ser talent, så er man ikke i tvivl. Tak fordi du kom. Ikke en af de mest stilsikre typer overhovedet. Du skal bare videre. We got a lot of talent. Derfor gik Lukas videre. Hej. Du ser glad ud. Jamen, jeg gik også videre. Du gik videre. Tillykke. Tak. Hvad sagde de til dig? De sagde, at jeg var et af de mest stilsikre, der har været derinde, og Du skal bare stimulere. Lukas. Vi ses senere. Ja.